Lær at stave med ordblinden. TV. Jeg er klar. Det første ord, du skal stave til, det er testikler. Oha. Jeg skal lige smage på. Testikler. Hey, det er rigtigt! Det er et ord, du har skrevet før. Det er det ord, jeg har skrevet mange gange før det her. Det var ikke svært at stave til. Aubergine. Aubergine, altså jeg plejer jo at skrive det på mange andre måder. Det er ikke en aubergine. Nå, er det ikke det, vi mener? Prøv at stave til aubergine. Aubergine. Hvad for en bogstav siger aubergine? Det er fuldstændig forkert. Der er ikke et eneste bogstav, der er rigtigt. Det starter med O. Nej, det gør det ikke. Det starter med A, bro. Aubergine, det er løgn. Jeg havde fået 1000 forsøg, jeg aldrig skulle stave til det. Ressourcer. R-E-S-U-R-S-E-R. Ja. Jeg synes, det ser meget rigtigt ud. Er det ikke det, vi aftaler? Det er sådan, det staves. Skal vi ikke bare sige det? Jeg synes, vi aftaler det sådan.